Velkommen til Hvorfor gik du ikke bare? Og Indsigt med Cleo, samtaler om psykologi. For det her afsnit vil jeg nemlig lægge ud på begge kanaler. Det har både en masse godt til det almen psykologiske, og folk, der lever i eller har levet i et psykisk vold og har brug for at forstå, hvad det var, der skete, vil også få virkelig meget ud af det. Det vi skal tale om er nemlig, når man mister sig selv i drømme om, hvor godt det kunne være. Lyserøde luftkasteller. Afhængighed. Håbet om det, der faktisk ikke er, men som fastholder os i noget, der måske er usundt. Og måske er usundt på grund af alle de drømme, vi skaber. Og jeg tænkte, at jeg faktisk ville inddrage mig selv lidt her, for at gøre det lidt tydeligere, hvad det er, vi snakker om, men også for at vise, at det faktisk er alle, det kan ske for. Det her med at falde i de lyserøde luftkasteller. For nogle år tilbage, inden jeg blev gift, der havde jeg en kæreste, som var helt vildt dejlig og fantastisk. Og han var god i sengen, og han havde humor, og han var passioneret omkring sit arbejde. Så jeg skabte et lyserødt luftkastel om, at han er jo en fantastisk passioneret person. Og han vil mig alt det bedste, og han har god øjenkontakt, når vi taler sammen. Og han har en høj energi. Og jeg kunne bare se så mange muligheder i det, fordi at en mand, der er så energisk og så passioneret, vi kunne flytte bjerge sammen. Så jeg gik allerede og drømte om at flytte ned til Næstved, hvor han boede, og åbne klinik der, og blive bonusmor for hans to børn, og ja, og det var rigtig godt den første måned. Men efterhånden opdagede jeg, at han også var arbejdsnarkoman, og at hans børn i øvrigt ikke kunne lide mig, og havde ret store problemer. De virkede ret stressede, og jeg var også lidt hård ved hinanden. Og i øvrigt så havde han heller ikke helt styr på hans liv og hans økonomi, og han røg rimelig mange cigaretter. Og vi holdt op med at have sex i ret lang tid. Vi sås måske en gang om måneden, eller hver anden måned til sidst. Og når jeg skrev en besked til ham, så kom der svar efter mindst 3 dage. Men jeg blev i det i 1,5 år. Selvom det kun var godt i en måned. Og hvorfor var det nu, det var? Jo, jeg var simpelthen så optaget af den her drøm om, hvor godt det kunne være. Og det er virkelig, virkelig begrænsende. I dag skal vi tale om, hvordan det kan være, at vi kan sidde fast i noget, som ikke helt holder i forhold til det, vi i virkeligheden gerne vil have. Eller det, vi gerne vil have behov for. Og til det har jeg besøg af verdens dejligste, sjoveste, skønneste gæst. Det er Sara Skorup. Og Sara er journalist, hun er seksolog, og hun har skrevet en bog om det, der hedder Lyserøde Luftkasteller. Og så ved jeg også, at du også har været der, og du har talt med mange kvinder, der har været der. Mm. I lige præcis de her luftkasteller. Og vi skal selvfølgelig også tale om, hvad der sker, når en mand gør det samme. Mm. Men fortæl mig lige, Sara, til at starte med, hvordan vil du beskrive begrebet, som du har opfundet, lyserøde luftkasteller? Hvad er det egentlig, vi taler om? Lige først, mange tak for at invitere mig. Jeg er glad for at få en chance for at beskrive det, jeg kalder lyserøde luftkasteller. Lyserøde luftkasteller, det er romantiske drømme. Eller måske i virkeligheden romantiske illusioner. Ja. Så forskellen er jo, og det er det, som luftkasteldelen af begrebet understreger, at det ikke er virkeligt. Ja. Altså det er simpelthen et drømmebillede eller et fatamorgana, som vi gør os om kærlighed. Mm. Så det er en romantisk dagdrøm eller en romantisk illusion. Ja. Og normalt, når vi snakker om luftkasteller, han bygger luftkasteller, ikke? Så betyder det jo det her med, at han lover guld og grønne skove og alt det, vi ikke kan sammen. Men det er jo også noget, der kan komme fra en selv, ja. Forstår jeg her, ikke? Jo, det er det, som jeg fokuserer på i min bog, det er faktisk den del af dynamikken, som vi selv er med til
at skabe, om vi egentlig gør os det helt klart eller ej. Altså de forhåbninger, som kan være inde i den enkelte, som kan komme til at farve virkeligheden rigtig meget, simpelthen fordi vi ønsker os det så intenst. Så det er det, vi begynder at se. Også hvor det ikke er der. Altså ser et potentiale, eller ser en fremtid. Også på måder, hvor det lidt stikker af fra, hvor der egentlig er til stede i virkeligheden her nu. Ja, ja. Så vi overhører en masse signaler for på en måde at overleve, eller få parforholdet til at overleve. Ja, altså det er også noget singler gør, kan man sige. Altså når man scouter eller er ude og være på udkig efter en passende partner, altså så har jeg oplevet mange gange, at der skal meget lidt til, for at de her, jeg kalder lyserøde luftkasteller, ligesom begynder at komme fra land eller tage fart. Mm. Altså man ser måske et eller andet i den anden, når man mødes, eller bare på en profiltekst, eller i de første messengerbeskeder, man udveksler, som rammer noget i en. Altså han siger det helt rigtigt, eller han ligner en, man kan få tillid til, eller altså der er nogle brikker, som på en måde rammer en, og så begynder man at jeg projicerer er det jo, at man lægger alle mulige andre kvaliteter over i den anden, og synes, at det ser man måske ikke udtryk helt klart endnu, men man fornemmer, at der er ansats til, at han måske kunne rumme hele pakken. Ja, ja. Altså nogle positive fordomme, kunne man sige, ikke? Jo, altså man forestiller sig simpelthen, at han er den rigtige, og dermed så lytter man til alt, han siger, eller alt, han gør, ud fra det filter. Og hvis han så gør noget, som ikke lige falder ind under, så har man tendens til ofte at negligere det, eller gøre det mindre, end det er, fordi det bliver lidt vigtigt for en at holde fast i ideen om, at man er på sporet af ægte kærlighed. Ja, præcis. Mm. Og det er jo det her indbygget filter, ikke? Ligesom at jeg overhørte, at jeg ser ham jo egentlig ikke, og han skriver jo ikke rigtigt tilbage. Hvis jeg kunne se det fra mit fornuftige syn, så ville jeg sige, jamen, at det, han ikke skriver tilbage, er jo også en besked i sig selv. Ja, men hvis man først er på indersiden af sådan en drømmeforestilling, hvad det jo er, så går der lidt en anden logik i gang, som ligesom forklarer og forsvarer for inde i en selv. Altså det kan der være en god grund til jo. Altså så vil man fodre sig selv med forklaringer, som gør en i stand til at opretholde ideen, som man har skabt. Altså det kan godt være, at I ikke ser hinanden så meget, men når I så ses, så er han til stede. Så er det virkelig godt. Så er det virkelig godt. Og det kan godt være, at han ikke lige forsvaret, men det er jo fordi, han er så energisk, og det er jo det, du elsker ham for. Mm. Altså at man finder simpelthen på undskyldninger for den anden, og undlader at holde den anden op på det, som måske i virkeligheden er ubehageligt for en. Det kan være en del af konsekvensen. Ja. Ja. Jeg plejer at kalde det overempatisk. Mm-hmm. At når vi begynder, især i psykisk voldelige parforhold, ikke? At når vi begynder at leve så meget ind i deres perspektiv og dårlige forklaringer, at vi føler, at vi kan forstå dem. Mm-hmm. Og fordi vi kan forstå dem fra deres perspektiv, så er det okay. Ja. Men man glemmer lidt, at man faktisk godt må være uenig, eller sige, jamen bare fordi der er en forklaring eller en årsag, så gør det ikke mere okay, at det her sker for mig. Ja, altså nu, de kvinder, jeg snakker med, det er kvinder over en bred kamp, og noget af det, som mange først ser lidt i bagspejlet, altså lidt ligesom du tænker tilbage, og ser måske den episode med den mand, du fortalte om mere klart nu, der oplever jeg også, at mange kvinder først egentlig på efterkant ser, at de på en måde begyndte at rette sig selv til, efter hvad de oplevede, at den anden ville finde attraktivt, acceptabelt eller sexet, eller hvad det er. Og det er også en del af det med at få så stærk en drøm, så det bliver til en længsel, det kan blive til en trang, hvor man faktisk hellere vil rette lidt ind selv, end at gå glip af muligheden for det, man tror på, kan blive det, man har drømt om. Ikke? Så bliver det måske mindre vigtigt, om man lige får sagt alt det, man selv synes, bare han stadigvæk synes, at man er interessant nok til at vende tilbage til, for eksempel. Og så hvis man kan se sig tilbage og finde episoder, hvor man på en eller anden måde holdt op med at opføre sig, som man plejede, for at sikre sig hans fortsatte gunst, så kan man sige, der har man været ved at forlade sig selv, og i virkeligheden gå ud af sin egen virkelighed og ind i en drømmeskabt idé om, hvad der skulle til for, at det blev kærlighed. For det kan godt være, at man så sikrer relationen ved at gøre sig spiselig, men det bliver ikke kærlighed af det. Nej, man begynder at blive en kameleon. Ja, man bliver selv til et glansbillede, ikke? Ja, et glansbillede, man
der er rigtig, rigtig svært at opretholde, men også hvor at du danner en relation med en, der tror, du er en ting, men i virkeligheden er du noget andet. Mm-hmm. Så du kommer på overarbejde i at skulle være den her person. Ja. I stedet for bare at have tillid til, jamen du må faktisk være hvad som helst, fordi hvis personen er sund og fornuftig og elsker dig, så elsker han jo også den del af dig. Mm-hmm. Mm-hmm. Så passer I sammen på forhånd. Ja, og det kan bare være utrolig svært at navigere i, fordi de fleste har jo ikke sådan en indre lommebog, hvor de kan slå en følelse op og så mærke, hvad fører det så til, og hvad betyder det? Hvad er det egentlig for en form for tiltrækning, sælsom tiltrækning? Er det, jeg har lyst, jeg har til ham? Er jeg forelsket? Er det kærlighed? Eller, altså, det er jo et kæmpe sammensurium, og følger ikke altid den drejebog, vi har lært eller set mange gange, for eksempel i film. Nej. Og det er også en af de ting, som kan være med til at ligesom starte os på en lidt urealistisk kurs, når vi kigger efter en partner. Og jeg tænker også, at hvis vi er med en person, nu elsker jeg jo tilknytningsteorierne, fordi jeg synes, det passer ned i rigtig mange ting, men hvis vi er med en person, som er undgående, altså den person, jeg nævnte som eksempel, han har jo en klassisk undgående tilknytningsstil, fordi at man bliver holdt lidt på en armslængdes afstand, og man får ikke så meget tilbage. Mm. Det går lidt langsomt med at svejse med sig, de virker ikke helt committed. Og man føler ikke rigtigt, man kommer rigtig ind under huden på dem og lærer dem at kende. Så kan det jo godt være, at man kommer fra et sundt ophav og har en sikker tilknytning. Mm. Men når man er sammen med en, der er mere undvigende, så bliver man også mere ængstelig. Mm-hmm. Selvfølgelig. Fordi hvorfor svarer han ikke? Og han sagde jo, han elskede mig. Mm-hmm. Så jeg tænker, at når det begynder at blive lidt usundt, og han ikke er engageret, så kan man enten vælge at være virkelig autentisk og sige fra hurtigt. Men jeg tror også, der er et filter på, netop fordi, at drømmen bliver så vigtig for en. Så man begynder at begrænse sig selv rigtig meget og blive den her cool girl, som bare er nem at være sammen med, og som har det helt okay med, at der går lang tid mellem hans svarer. Mm. Og det er det, jeg tænker her med kameleonen, at man begynder at indrette sig efter, hvad man tror, han gerne vil have. Altså det kan i hvert fald nemt komme listen ind på en, ikke? Fordi, for de fleste, der har de jo fået en forsmag for det, som de gerne vil have. Altså der har jo været, for eksempel, som du siger, han har måske sagt, at han elsker en. Der har måske været nogle virkelig skønne stunder i sengen, eller en fornemmelse af reel kontakt. Og når man først ligesom har fået en forsmag på det, som man forestiller sig, måske er der et liv muligt, hvor jeg bare får en... Hvor det her hele tiden. En tilstrømning af det konstant. Ja. Så vil de fleste mennesker i virkeligheden gå ret langt for at sikre sig det. Og det kan resultere i, at man ligesom retter sig selv til, men egentlig også, at man kæmper helt vildt for noget, hvor det reelt slet ikke er, som man lige oplevede i starten, men at man bliver ved med at sidde der på ventepladsen, ikke? Altså du sagde halvandet år, i håbet om, at der kommer mere af det der gode, det kommer af sig selv på et tidspunkt, man skal bare lige. Ja. Han skal bare lige få lidt mindre at lave på arbejde, ikke? Ja, og jeg skal bare lige bidrage med det og det. Ja. Ja. Og jeg skal bare lige være tilgængelig altid, selvom han er hamrende utilgængelig, ikke? Jo. Ja, eller ideen om, at han, altså det kan også være, at han i virkeligheden er mindre interesseret, for nu at sige det som det er. Det er ikke. Altså, maybe he's just not that into you. Og det er der, hvor fornuften, vi har brug for den, ikke? Ja. For ligesom at kalibrere os selv og se det udefra, når vi ikke sidder fast i den her afhængighed. Ja, for det er jo det, det bliver, ikke? Altså, fordi det skal føles helt ekstatisk, og få glemt af kærlighed, ikke? Så hvis det er, at man føler sig tiltrukket og tolker det som en lovning om, at her ligger der simpelthen en lykkelig kærlighedsrelation forud, så sker det jo også rent hormonelt det, at vi bliver simpelthen høje. Ja. Altså vi bliver hugt, og derfor bliver det helt naturligt at gå tilbage til det, som man synes udløste det igen og igen og igen. Også hvis der ikke ligesom kommer mere, så vil det være en adfærd, som er rigtig hård at bryde, fordi at man har jo prøvet det. Man har prøvet at det fungerede, og derfor kan det give, man kan blive hængende i det rigtig længe, også bare på drømmeniveau, ikke? Mm. Ja.
Ja, vi ved jo også fra forskning, at de hormoner, der produceres i hjernen, og hvad skal man sige, intensiteten og lokationen af det i hjernen, når man har sex, er den samme som når man tager kokain. Hæftig sager. Ja, som er den samme som når vi er meget forelskede. Ja. Så det er den her fornemmelse af at være smeltet sammen, der gør os høje. Og det sker jo netop også ved lyserøde luftkasteller, fordi vi har jo evnen til at bringe os selv i en tilstand blot ved tankens kraft. Så ja. Dagdrømme om, hvor godt det kunne være, eller hvornår han skriver næste gang, kan jo også gøre os selv optaget og give noget varme, som i sig selv kan bringe en ekstra afhængighed ind i det. Ja. Og det kan også være en måde ikke at mærke, at vi faktisk er ret utilfredse og såret. Så når han så endelig skriver, jamen så fjernes det ubehag, som vi går og kæmper for ikke at mærke. Ja. Og så får vi et hej. Ja. Det er det der brødkrummer. I stedet for at få et fuldt måltid, så får vi et hej af for brødkrummer. Ja, og det kan i virkeligheden for en hel del stå på ret længe. Ikke? Altså, og det møder jeg både i kvinder, som måske er forelsket i en gift mand. Oh, ja. Og der kan man også vente rigtig længe. Eller altså også nogle gange noget, man nærmest skulle kalde idoldyrkelse, altså hvor man elsker nogen på afstand, eller har haft et måske et one-night stand, hvor man selv føler, man er forelsket, og bare håber, den anden får øjnene op for en, fordi at man har de her meget, meget stærke minder, som man kan sutte på som bolcher, som faktisk udløser en hel masse velvære. Så det bliver sådan, at det er dejligere at være i drømmeland, end det er at være sin lidt kedelige virkelighed. Ja. Og man kan sige, langt hen ad vejen, så er der jo også noget dejligt ved at have den mulighed, at man kan nyde ting, der er sket. Men hvis man får en oplevelse af, at man faktisk bliver drænet af det, og at man er ulykkelig, og man er helt humørafhængig af, at man går og venter på noget, som faktisk reelt ikke sker, hvor der ikke reelt er tegn på, at det kommer til at foregå, så har man sat sig selv i en position, hvor man faktisk er ret låst, ikke? Ja. Fordi så har man forladt sig selv. Ja, og du sidder fast i tankemøller også. Ja. Og så hører jeg, ikke? De her negative eller positive dagdrømme, som virkelig kan skabe stærke følelser. Ja. Og hvor er dit ejerskab, dit valg, det er op til en anden. Ja, altså på den måde, det er også noget af det, jeg skriver om i bogen. At jeg skriver om noget, jeg kalder prinsesseadfærd, som også handler lidt om den måde... Det er jo virkelig sådan lidt en kulturel idé, vi har om, hvordan det her skal foregå, hvis man imellem mand og kvinde, at han skal være den aktive, og hun skal hentes ud af tårnet som en prinsesse. Og hvis han så lever op til at gøre nogle, eller udleve sådan nogle gestusser, kan man kalde det romantiske gestusser. Han hentede dig en lille musine, eller han sendte dig blomster, eller spillede sit yndlingsnummer for dig, og sådan nogle ting, ikke? Så tager man det som tegn på kærlighed. Yeah. Og prinsesseadfærden er lidt den der med, at man skal være kostbar, og helst ikke give for meget ud, og så skal han komme og hente en. Og det vil sige, at det der med, at der er forhindringer, og at man, man ligesom leger kispus, det bliver en del af det, man forventer, kærligheden skal være. Ja. Yeah. Men at lege kisspus er ikke nødvendigvis en del af en sund kærlighedsrelation. Altså det kan også bare være folk, som ikke faktisk er parat til at engagere sig, som bliver det udtryk, ikke? Ja, præcis. Der har du den undvigende tilknytningsstil, ikke? Jo. Når du holder det på afstand på den der måde og er kostbar. Og jeg tænker også, at det kan jo også være med til at skabe enten en utålmodighed eller en manglende interesse fra modparten. Fordi noget af det, som vi virkelig falder for, det er at få at vide, at den anden er interesseret i os, eller begærer os. Ja. Det er jo virkelig en tænding. Det er en tænding, og det er også en tryghed. Ja. En tryghed til os selv at give lidt mere. Ikke? Ja. Altså, men der er også, hvis man fortæller sig selv, at det er en del af ægte kærlighed, at man skal overkomme en masse kvaler og pyt med, at han måske er gift, eller han drikker for meget, eller sådan noget, fordi der er altid noget, der er på tværs, hvis det er rigtig kærlighed. Så har man også givet sig selv en opskrift, som i virkeligheden er en opskrift på drama, men en kærlighedsopskrift. Ikke? Yeah. Fordi de sunde relationer, der kan også være masser af knas, men det starter ikke med en stor krise. Nej. Så man kan sige, de sunde relationer, det er det, jeg mener med, at nogle gange så får man det indtryk, at opskriften fra film, som jo er bygget
op over, at ting skal være spændende i halvanden time. Mm, der skal være dramatisk. Ja, det skal eddermame være smæk på. At det er også lidt det, folk kigger efter, når de kigger efter kærlighed, at det skal være så intenst fra første øjeblik. Ikke? Ja. Og det er nærmest, at jo voldsommere det føles, jo mere ægte er det nok. Yes. Ja. Det synes jeg er rigtig interessant. Også for at ligesom at klarlægge, det ved jeg, at der er mange af mine lyttere fra, hvorfor gik du ikke bare, der har behov for, mm-hmm. at klarlægge, jamen, hvad er egentlig det sunde tegn på et normalt, velfungerende parforhold? Yeah. Og hvad er usunde tegn, men som vi tolker som sunde tegn, ikke? Ja. Og et af dem, tænker jeg, er de her store gestusser. Ja. At hvis man bliver overdænget med romantiske gestusser, som om det nærmest var i en film, mm. jamen så er det ikke nødvendigvis noget, der er godt, fordi at, altså, hvis det er godt til at være sandt, så er det måske også, ikke? Mm. Det kan være en måde at få magt på, eller gøre den anden, ja, afhængig af en. Og det er under alle omstændigheder, kan man sige, Det kan også være vildt dejligt, mm. men i sig selv er det jo på sin vis overfladisk, så det kan komme til at dække over, at der er noget andet i den intime relation, som ikke fungerer. Altså det bliver jo, kan man sige, et materielt symbol mere, end det bliver det, som jeg tænker, man hellere skulle holde øje med, det er niveauet af, altså det lyder lidt kedeligt, men niveauet af afslapning med den anden. Yeah. Simpelthen. Og hvor afslappet kan du være med den anden? Ja. Og der mener jeg, i forhold i dit følelsesregister og i din krop. Ja. Kan du være dig selv sammen med den her person? Ja. Og det er jo, på en måde er det jo lidt abstrakt, hvad vil det sige? Mm. Men det vil for eksempel sige, om der er en naturlig omsorg for hinanden. Altså om man interesserer sig for, hvad der sker inde i den anden, og parat til at hjælpe den anden med ting, der er svære. Om man kan føle sig følelsesmæssigt mødt. Så det vil jeg sige, det er jo, hvis man kigger på de relationer, som holder længe, hvor begge parter synes at være glade, og de udvikler sig sammen, så er det en ingrediens, som ikke kan undværes. Altså man faktisk interesserer sig for, hvordan den anden har det, og er med til at hjælpe den anden til at have det godt. Mm. Ja. Ja, og er det ligeværdigt? Er det kun mig, der interesserer mig for den anden, og hele tiden skal tage initiativ og give? Ej. Altså, der er to hovedpersoner, ikke, kan man sige. Det. Ikke? Eller faktisk så er der jo, der er dig og der er mig, og så er der vores os. Mm. Så det er det her med, om man egentlig alle er indstillet på, at der er både noget, der stadigvæk kun er mig, og der er noget, der stadigvæk kun er dig. Mm. Og så er der noget, som vi begge to vælger, er vigtigt for os. Yeah. Ja. Og det tænker, det er en af de ting, som på sigt vil afgøre, om man får en bæredygtig relation. Men i starten kan det jo være svært at vide, hvor det bærer hen, ikke? Altså, og det er det, du spørger til, hvordan man kan tjekke ud i starten, eller hvad, om man er på vej til at etablere noget, der er sundt eller mindre sundt. Ja, de her tegn, som vi fortæller os selv, for eksempel fra romantiske film, at det må være et tegn på, at der virkelig er ægte kærlighed. Ja. Men det kan også være et tegn på, at det faktisk er rigtig usundt, det man er ved at bevæge sig ud i. Ja. Jo, men der er også nogle meget tvetydige signaler, fordi hvis man møder en, der ligesom aktiverer meget ind i en, så vil det typisk også have et fysisk udtryk. Altså, at man bliver nervøs rundt på gulvet og får hjertebanken og kan næsten ikke sove. Det er det. Og det kan man ikke nødvendigvis sige, det er hverken godt eller skidt. Men det kan også bare være et tegn på, at man er meget for eksempel seksuelt tiltrukket. Mm. Så det er en undtagelsestilstand, ikke? Altså man er i der. På den lidt længere bane, så synes jeg stadigvæk, man skal holde øje med, om den der mulighed for at slappe af med hinanden er til stede. Ikke? Præcis. Altså, jeg skelner meget mellem det at være forelsket, det er når jeg ligesom underviser kvinder. Ikke? Der er stor forskel på at være forelsket, og så nære en masse blandede, intense følelser. Ja. Fordi begge situationer og scenarier skaber de samme hormoner og den samme afhængighed. Mm-hmm. Det er det samme high, ligesom med kokain. Mm-hmm. Så hvis du svinger fra at gå rundt på æggeskaller og være nervøs for at sige noget forkert, og du bliver bange og såret, når han skiller sig ud, og så kommer han og siger undskyld et par timer efter, eller forvirrer dig. Ja. Den her rutsjebanetur giver præcis det samme signalstoffer, og det er der, hvor det kan være en fortælling, vi giver os selv, ikke? At det er fordi kærligheden er så intens. Ja, at kærligheden er så intens, og at det er de der store udsving, der ligesom definerer, om der er noget på spil. Ja. Altså at det er så vildt, så det må være kærlighed. Ja. Og det tror jeg er en ret farlig antagelse. Ja, er du sindssyg. Fordi der kan man nemt komme til at spise noget, som på ingen måde er kærligt, men det er vildt, ikke? Det er dramatisk, det er voldsomt.
Men det er også en fortælling, som vi har fået banket ind, altså ved at få de her plot serveret i kulturen, ikke? Som i virkeligheden jo kun handler om altså at møde en og måske blive forelsket, men det handler jo ikke om kærlighed. Fortællingerne stopper der, hvor det er roligt eller harmonisk eller gensidigt og så videre. Ikke? Så dem, jeg skriver til her, det vil typisk være mennesker, som har oplevet en form for loop, altså med gentagelser, med mange begyndelser efter hinanden. Fordi at man også kan blive nærmest afhængig af at være i det der berusende startfelt. Ikke? Jeg skal have en ny at være fascineret, ikke? Ny fortælling, et eventyr. Det er det. Og på et tidspunkt, når det så taber kadencen og bliver lidt mere normalt energimæssigt, så kan det nemt mærkes som om, okay, så er det ikke ham alligevel, så fæst den ud. Hvor man kan sige, at det er jo i virkeligheden der, det så har chance for at stå distancen og måske blive til kærlighed, altså når hverdagen melder sig. Og man ser, at han også prutter i sofaen eller piller næse, eller hvad det er, som slet ikke hører hjemme i den oprindelige idé om en rigtig kærlighedshelt. Ja. Men som er ægte. Ikke? At man bliver bevidst om, at det i virkeligheden er drama, jeg søger. Ja, det er der ikke så mange, der gør faktisk. Min oplevelse er, at de kalder det ikke drama. Mm. De siger, at det er blevet for kedeligt, og det er blevet flat, og at passionen var der ikke. Mm. Men passion og drama er ikke noget, de siger sammen. Ej, det er passion kan godt løbe på lidt mere stille vand. Ja, for søren. Ja. Jamen, det er også det, jeg anbefaler, når kvinder kommer ud efter et langt og giftigt parforhold, og de så dater en ny, og de ikke rigtig kan mærke den seksuelle tiltrækning og fascinationen og obsessionerne. Jamen, de skal jo netop detoxes og lære, at i en normal forelskelse, der opbygges det lige så stille. Ja. Det er der ikke fra dag et. Nej. Og hvis det er der fra dag et, så er det måske ikke altid et godt tegn. Nej, det er det. Altså, det er også en af de myter, jeg tænker, vi kan slå os på. Det er den der med, at man ved med det samme om natten. Altså kærlighed ved første blik. Ikke? Ja. Altså, fordi det lyder jo så smukt, men den er altså ret hamper, fordi faktum er, nej, det ved du ikke. Mm. Altså det, du kan vide ved første blik, det er, om det er et seksuelt potentielt godt match. Mm. Det kan du formentlig ret hurtigt vide, at det er en, du har lyst til at gå i seng med. Og med forskning viser også, at vi som regel har ret. Vi kan godt afkode, om der er et match rent erotisk. Mm. Men om det betyder, at han kunne være en livspartner for dig og behandle dig ordentligt, det har intet med det at gøre. Altså man kan godt tænde sindssygt på en virkelig bad boy. Så det her med at blive bevidst om, at selvom vi sætter jer ned, og der er dækket op på bordet, og der ikke kommer et stort fyrværkeri ind i dig, det er bare almindeligt hyggeligt og stille og roligt snak, så kan det faktisk godt være, at han vil være en rigtig god person for dig, og føles og udvikle kærlighed med. Men at hvis man forventer, at det skal starte med, altså at det her med kærlighed slår ned som lyn, så er det noget forkert, man kigger efter. Ja, og jeg tænker også på, at den kan være ret fængslende efterfølgende, hvis begge parter har et narrativ eller en fortælling om, at vi var bare de eneste, altså den eneste ene for hinanden. Ja. Det var kærlighed ved første blik. Ja. Så bliver det ret svært at komme ud af. Ja. Men omvendt, hvis vi skal købe en hus eller en bil, hvis vi vælger det ud fra, at man kan bare mærke det, man bliver fascineret af det, ikke? Ja. Og man simpelthen sætter sig i gæld til et hus på grund af følelserne. Mm. Og man glemmer ligesom at stoppe op og kigge på de der vandskader i kælderen og ekstra håndværker. Ja. Jeg tror, at der er rigtig mange, der har slået sig på. Ikke? Det er en rigtig god parallel, synes jeg. Ja. Fordi altså, nogle gange, så kan man jo faktisk have en oplevelse af, og det er også det, vi, altså, mange mennesker går og leder efter, fornemmelsen af, at man genkender den anden. Og nogle gange, så bliver det jo til kærlighed. Yeah. Og til god kærlighed, kan jeg nær sagt. Ikke? Men jeg kan godt lide din hus- eller bilsammenligning, fordi at det bliver du så også, selvom du tjekker tilstandsrapporten, har jeg nær sagt. Ikke? Det vil sige, derfor, altså, det kan godt være, at du har en fornemmelse af, at det her det kan blive stort. Jamen, så find ud af det, i stedet for at beslutte, at det skal det være. Ikke? Præcis. Lad det udvikle sig. Match jeres værdier. Se på en strømme. Se på, hvordan I opfører, når I er sammen. Mm. Altså, så det kan man sige, det er det, der svarer til, om man køber et hus ubeset. Fordi man tænker, sådan et hus, jeg altid gerne vil bo i, tror jeg nok. Ja, præcis. Eller man faktisk lige gør forarbejdet, sådan der bliver et fundament. Ja, og undersøger, om huset lever op til de forventninger og de planer, man har sat sig. Præcis. Som er vigtigt for en i ens liv. Ikke? Ja. Så det er en ret, altså det er jo ikke noget med, at vi skal afskrive, at man kan nogle gange møde nogen, som man meget hurtigt bliver et godt match med, men det er aldrig en dårlig idé at researche lidt og se det an, vel? Altså det er det bare ikke. Altså alle forhold har godt af lidt forventningsafstemning og
lidt lære hinanden at kende, og faktisk tale åbent om, hvad forventer vi egentlig af hinanden? Hvor meget tid skal vi bruge sammen? Hvor er vi på vej hen? Ja. Jeg tror, det er en god måde at dræbe nogle af de der luftkasteller. En anden myte. Nu vil vi lige snakke om det her med, at ægte kærlighed skal være intenst fra starten. En anden myte, jeg også tit ser, er den her med, at hans jalousi er tegn på, at han elsker mig. Mm. Kan vi lige tage den? Ja. Hvorfor er det ikke kærlighed? Og hvorfor er det, at vi ofte får bekræftelse og falder for den her, det her luftkastel om at forveksle jalousi og kærlighed? Jamen, altså jeg oplever faktisk både mænd og kvinder gør det, og undskylder sig selv med, at de der, som besættelsesagtige eller ejeragtige følelser, som er jalousifølelser, at det er en naturlig del af kærligheden. Mm-hmm. Men altså, jalousi er jo ikke et tegn på, at kærlighed er til stede. Det er en eller anden tegn på, at der er en vis usikkerhed, der er til stede. Yeah. Så hvis vi skal se på, hvorfor er det så blevet sådan, at vi tillader os at binde de to ting sammen. Mm. Så tror jeg også, det handler om en fortælling, som i virkeligheden også er ret meget kulturbåret, som handler om det her med, at hvis man elsker hinanden nok, så er man alt for hinanden, og så skal man aldrig se til den anden side. Og at altså i virkeligheden, nogle af de ting, som vi ikke stiller spørgsmålstegn med, også det her med, at kærlighed er til døden og skiller, er i virkeligheden også en meget voldsom ting. Yeah. Hvorfor kommer døden ind, altså, når vi taler om kærlighed? Tænk at være tvunget sammen i kærlighed. Ja. Så man kan sige, det er jo, på den ene side er det helt naturligt at blive bange for at miste nogens interesse. Altså, hvis man er meget fascineret af nogen, så vil man gerne blive ved med at være i søgelyset. Og dermed vil alle, man tolker som rivaler, blive lidt farlige. Mm. Men derfra så til at have det, man kunne kalde en dybere jalousi eller en sygelig jalousi, hvor man er jaget af det, hvor man forsøger at begrænse den anden, eller hvor man har det her tankescenarie, som plager en i uhørt grad, uafhængig af, hvad der for øvrigt sker i virkeligheden. Men det er, som jeg ser det, jo ikke et del af et normalt velfungerende kærlighedsforhold. Det er jo bare et tegn på, at der er en utryghed til stede imellem de to. Altså, at der faktisk er noget, der ikke er klappet af og afstemt, eller der er nogle behov, der ikke er mødt. Ja. Og så jo mere intenst jalousien får lov at fylde, jo mere minder det om psykisk vold, ikke? Men så er der igen et luftkastel, der kommer ind og giver håb og tvivl på den dårlige måde, ikke? Fordi at, han kan bare ikke undvære mig. Ja. Det er derfor, han har behov for at gå forbi på gaden, når jeg besøger min mor. Ja. Han tænker så højt. Han elsker mig så højt. Ja. Det er fantastisk. Ja. Det er vildt, at de her luftkasteller kan være så tykke og føle så virkelig, at vi simpelthen lukker øjnene for den fysiske verden omkring os. Ja, men på den anden side kan man sige, at allernederst i motoren, hvad er det, der driver det? Det er jo den helt eksistentielle længsel efter at elske og blive elsket og høre til. Ja. Og der er bare ikke rigtig noget, der kan overrule den, altså i fornuftens verden og i logikkens rige. Altså så kan man være nok så klog og intellektuel. Men hvis det er, at man er ligesom blevet antruffet i et hul, hvor der bare inde i en selv er en beholder, som skriger på at blive holdt om og set, så vil de også for helt, kan man sige, velfungerende, almindelige, kloge mennesker, der vil man have en sårbarhed for at sige ja tak, også selvom det så ikke lige er den form, man havde ønsket sig, eller det, at, kan man sige, leverancen tør ud, så står man og venter, fordi at der er simpelthen så stor en længsel inde i en selv. Ja. Så det, tænker jeg, er med til at gøre, at man faktisk får sløret virkelighedssyn. Ikke? Det er jeg så glad for, at du siger, fordi at det både kan fjerne en hel masse skam fra alle de kvinder og mænd, som sidder fast i det, ikke? Og så skælder sig selv ud over, hvorfor var det egentlig, der skete? Hvordan var det, jeg kunne behandle mig selv? Ikke? Og det er jo en dyb urkraft, det her med at få tilfredsstillet ens grundlæggende tilknytningsbehov. Ja. At blive set og blive hørt og rummet og anerkendt for den, man er. Og for nogle mennesker faktisk også at høre til. Ja. Eller at blive valgt endelig. Altså, hvis man har en fornemmelse af, at man aldrig var fuldgyldigt valgt, så kan det være så utroligt saliggørende at føle sig som salve på et eller andet mærkeligt udefinerbart sår. At stå et øjeblik i den der stråleglans, så der er næsten ikke noget, der kommer op på siden af. Ja. Så hvorfor kan det ske? Jamen, fordi vi er mennesker. Altså, ja, præcis. Og det er,
og det er stadig, kan man sige, nuancering for mig, hvem der er, jeg taler med de her emner om. Mm. For det, og man kan jo ikke se det på folk. Altså, det her, det er tit noget, der lever sit stille liv. Ja. Også fordi, at de fleste mennesker kan blive en lille smule forskrækket over, eller pinligt berørt over, hvad de egentlig har været del af. Mm. Hvis de har været ordentligt rundtosset og fundet sig en hel masse, eller... Jeg har kastet utrolig meget opmærksomhed efter nogen, som de bagefter tænker, det var slet ikke det værd, eller hvad laver jeg dog? Så historierne kommer sjældent frem. Ja. Og derfor så ved vi heller ikke, at det er de veluddannede og politikere og unge piger og voksne kvinder og mænd og homoseksuelle, og det sker for en værd. Okay. Mm. Ja. Det bliver pinligt for os selv at se tilbage på, hvor meget tid vi har brugt på at gruble. At være optaget af sms og så ja, videre. Ja, altså det oplever i hvert fald tit, at mennesker slår sig selv i hovedet over, at de gerne ville være nået længere end som så. Altså de troede, de var bedre end det. Ja, ja. Men altså, i virkeligheden er det jo, kan man sige, det, fordi der har endelig været fuldstændig åbent ind til drømmen, så den har fået lov til at vokse sig stærkere end det der reality check, vi snakker om, er anbefalesværdigt. Og man kan sige, okay, det er så en lærestreg, som man i mindste kan tage med sig, ikke? Altså, det kan godt være, at det ikke har været en dejlig oplevelse, men det har nok været lærerigt, hvis man samler guldkornene op. Fordi det fortæller jo en noget om, hvor det er, man bliver sårbar, så man forlader sine normale standarder for, hvad man gerne vil have. Så kan man bedre komme videre på en god måde i sit liv derefter. Ja, præcis. Fordi det er jo netop det, der skaber afhængigheden, når vi forlader os selv og søger lykken og glæden og accepten over hinanden. Så overlader vi jo magten til den anden. Og bliver afhængig af det kokain, som den anden kan give en, ikke? Jo, det kan være svært at se, når man sidder i det, ikke? Mm. Fordi hvad er alternativet? Så skal man sidde og have det dårligt. Men faktum er, at det skal man så nok for at få det godt. Altså man skal turde have det dårligt for at få det bedre. Ja. Og man siger, en del af trøsten er jo så, at det behøver man ikke at tro, man er alene om. Altså det er med mange, der har prøvet, og så får man en rap over snuden. Men det er, altså en af de ting, jeg godt kan lide at foreslå, det er det her med at have en journal, hvor man skriver ned, hvad det er, man drømmer om simpelthen, og hvad man oplever, og hvordan man så har det med det. Fordi det kan være så svært at se sig selv udefra. Mm. Men i det, man skriver det ned, så kan man få den her distance, som ellers er vanskelig at opnå. Og man kan også, hvis man føler sig parat til det, hvilket anbefaler, at vise det til nogen, man stoler på. Ja. Så man kan hjælpe en simpelthen med at vurdere, er det her rimeligt? Er det her værdigt? Har det her nogle gange på jord? Tror I på det, jeg håber og tror på? Ja, også fordi det er nemmere for andre at kunne se udefra og sige, hold op, hvor er du? Hvor er du ængstelig? Hvor er du nervøs? Hvor fylder han bare helt vildt meget din verden? Ja. Og hvor svinger dit humør ekstremt meget? Det er nemlig præcis nogle af de tegn. Det spurgte du til tidligere. Ja. Så tak for at bringe det op. Men det er man tilbøjelig til, ligesom at se gennem fingre med selv. Ja. Men er der nogen tæt på, som faktisk siger til en, du ligner ikke en, der har det godt? Nej. Du er også blevet tynd, eller sover du om natten, eller... Ja. Du er ikke rigtig til stede her, hvad sker der? Og man stadigvæk fortæller sig selv, at det er noget godt, man har gang i, så er der god grund til faktisk at se på de mennesker, der taler til en, hvis det er nogen, som vil en det bedste. Ja. Fordi så har de set noget, du ikke selv har kendt. Ja, præcis. Jeg anbefaler nogle gange at skrive deres dagbog i du-form, for at træde et ekstra langt skridt tilbage og se det udefra. Ikke? God idé. Så når man skriver, jamen, i dag, der har du haft sådan og sådan en dag, og der skete det og det. Ja. Og du kom til at sige det til din veninde, fordi at du måske ikke havde sovet så godt i morgen, men du må nok lige huske at sige undskyld. Eller der skete det, at han sagde det på den og den måde, og du stod bare og blev ved med at tage imod og lade som om. Ikke? Hvad handler det om? Hvad er det, du skal undersøge noget mere? Ja. Fordi vi igennem eksternaliseringen ser det meget bedre udefra. Det er en god pointe. Ja, vi bliver løsrevet af vores følelsers tilstand, men samtidig giver os også omsorg og kontekst nok til at bære over med os selv, i stedet for at blive selvkritiske per automatik. Ja. Mm. Det tror jeg nok, at mange af dem, jeg taler med, vil skrive, i dag har du brugt
45 minutter på at kigge på hans profil på Facebook. Ja. Og 2 timer på at høre romantisk musik og tjekke, om han ikke har skrevet, for eksempel. Ikke? Mm. Og bare sådan nogle helt nøgterne ting kan, med når man ser på det næste gang, pludselig holde op, man giver helt så meget mening. Så det er en god pointe, det der med at bruge du, fordi så ser man måske også, hvad man havde synes om det, havde det været en anden. Ja, præcis. Ja. Hvordan vil du skrive det over for din veninde? Mm, ikke? Ja. For jeg tænker netop, at det der med at indrømme over for sig selv, at man har brugt en halv dag på at stalke personen på sociale medier, der kan vi meget hurtigt være forfaldne til at skille os selv ud. Ja. Over hvor åndssvagt det er, at nu er man faldet igen, og man ved godt, man ikke burde gøre det. Ja. Så øvelsen går jo også på i ikke at dømme sig selv for hårdt, men samtidig også anerkende, at det der, det er ikke brugbart for mig. Nej. Jeg bliver nødt til at lægge en ny strategi. Ja. Hvad vil jeg gøre næste gang, det sker? Ja, hvad skal jeg huske på? Ikke? Mm-hmm. Ja. Når vi sidder og taler om de her ting, så kommer jeg i tanke om den gode gamle teori omkring objektrelationer. Mm-hmm. Og det er sådan en god måde at tage temperaturen på, hvordan man har det i et parforhold. Nemlig at overveje, når jeg er sammen med personen, hvordan har jeg det med mig selv? Fordi ofte det, som vi bliver forelsket i, det er ikke så meget personen, selvom vi fortæller os selv, at det her det er en helt unik person, og jeg kan intet andet med andre. Det er mindst lige så meget følelsen, vi har med os selv og vores eget selvværd, når vi er sammen med vedkommende. Og jeg tænker også, at objektrelationen her kan danne en hel del lyserøde luftkasteller og afhængighed. Altså hvis det er, altså både hvis det er helt vildt fantastisk, og vi synes, vi er verdens fedeste person, når vi er sammen med vedkommende. Mm. Eller hvis vi omvendt er nervøse for at sige eller gøre noget forkert eller rigtigt. Ja. Hvad tænker du, hvordan passer det ind i din sådan, teori? Jamen, det passer meget godt ind i min butik, han har sagt. Ja. Altså, fordi altså, det giver jo, altså, det, man kan sige, det er jo nemt nok, hvis, når vi hører dig fortælle om det, at hvis man egentlig ikke, hvis man må erkende, at man egentlig ikke har det specielt godt, når man er sammen, så kan man sige, rent logisk bør det jo være et tegn på, at så er der nok noget, der ikke stemmer. Mm. Men det kan faktisk være lige så misvisende, hvis man får den her fornemmelse af at være en super kvinde. Yeah. Lige præcis, mens den anden giver en opmærksomhed, om han er der, eller mens han skriver, mens man er i kontakt, og lige efter. Altså det her, man får sådan et vanvittigt boost, hvor man nærmest kan alting, og ikke til at skyde ned, fordi det sjældent holder, kan man sige. Ja. Altså, på et eller andet tidspunkt, hvis han så ikke fodrer den tendens i en, så vil man implodere og føle sig både mangelfuld, men måske også mindre end før. Okay. Så der, man siger, der er man jo så blevet helt afhængig af, at det er ham, der afgør, om man er fantastisk eller ej. Altså, der er noget, man kun kan, hvis man er koblet op på den relation. Det kan man sige, det er både det er urealistisk på den lange bane, men det er også undergravende for, hvad man selv er. Mm. Ja, fordi du får et kæmpe selvtillidsboost, og så er der tomt, når I så ikke er sammen. Ikke? Det er rutsjebanen, ikke? Ja. Og det giver jo god mening, at man så desperat vender tilbage for at blive tanket op. Og man kan sige, det kan styrke den her fornemmelse af, at man har ikke bare lyst til den andens nærvær, man har brug for den anden. Ja. Og at verden kun er meningsfuld, hvis man er sammen. Altså det kan blive ekstremt højspændt og sort-hvidt, ikke? At det er alt på et bræt. Så hvis det ikke bliver os to, så kan jeg slet ikke forestille mig livet. Altså så bliver alting, så kollapser alt. Ja, og det er jo faktisk, apropos de her romantiske film, ikke? Mm-hmm. De danner jo en fortælling om, at vi kan ikke leve uden hinanden. Ja. De er jo med til at dyrke den mest ubehagelige myte, der hedder, vi har brug for, eller vi er nødt til at være sammen. Men lige så snart vi er tvunget ned i fængselssætninger, som vi har brug for hinanden, eller jeg kan ikke leve uden dig, eller jeg er nødt til at få kontakt fra ham, så taler vi jo direkte ind i afhængighed. Fordi så er det et mangelbehov, han skal opfylde. Ja. Hvor det sunde, normale parforhold gerne skulle være et bonusbehov, en tilføjelse til det, man allerede har, ikke? Jo. Og mærke, at jamen, jeg kan godt have et normalt liv uden ham, men det er dejligt. Ja. Jeg har lyst til at være sammen med ham. Og igen, objektrelationen, når man så er sammen med ham, skal gerne være, jamen, jeg føler, at jeg kan være mig selv. Altså, jeg kan være afslappet. Ja. Jeg kan slå en prut, og det er okay. Ja. Jeg behøver ikke være bange, og jeg er heller ikke
mega høj og en helt anden, end jeg plejer at være. Nej, jeg er ikke hypet. Jeg er ikke hypet. Nej. Ja, altså det er jo en god pointe i forhold til, hvordan man kan prøve at tage temperaturen på sig selv, ikke? Mm. Når det her det ligesom ruller med en, fordi det er jo lidt det gør, det kan få sit eget, til sit eget liv nærmest. Ikke? Ja. Altså hvor det føles som om, at der er noget uden for en, som styrer en, og nogle af dem, jeg har mødt, altså giver det faktisk sådan lidt et navn, som om, at det er noget skæbnebetonet. Ja. Altså det er også en af de myter, at det ligesom nærmest går hen og bliver noget helt mytisk, eller noget overnaturligt. Altså det her match made in heaven, ja, som man også siger. Så er det også virkelig tvangspræget, ikke? Jo. Fordi så er der ikke nogen alternativer. Nej, så er der ikke rigtig nogen alternativer, så det er make or break, og derfor kan man også ende med at se folk, som går rimelig langt for at opretholde illusionen om, at det kan enten det kan blive os to, eller det kan blive godt igen. Mm. Og den her idé om, at det eneste, der kan gøre mig lykkelig, det er, hvis vi to får det til at fungere, er i sig selv jo ret farlig. Så man kan sige, hvis man har et liv, som er fedt i forvejen, så kan det blive ekstra dejligt at have en kæreste, som synes, at det er dejligt, det man har gang i, og sådan som man er, ikke sådan som man kunne blive. Og omvendt. Så på en måde, så er det jo, det er også det, jeg ser med kvinder, at jeg siger jo, alle, også mænd, kan opleve det her, men de tidspunkter i vores liv, hvor vi er i underskud, er et svært sted, lige er blevet skilt, eller er en personlig krise, der vil de fleste også have en ekstra sårbarhed for at komme til at hugge op på de her drømme. Oh ja. Så det synes jeg, det er ikke forbeholdt nogen særligt, det er heller ikke i sig selv sygeligt. Altså man kan, hvis man er observant på sig selv, kan man stige af toget. Men hvis man ikke er, så kan man hurtigt få gjort den anden til det, der skal løfte og helbrede en og give ens livs mening. Ja, fordi så er du virkelig flettet sammen med tankerne. Det. Ikke? Så bliver det sandhed. Og så tror man på de her tanker om, at jamen, jeg kan ikke få lykke, medmindre det er med ham. Det bliver sådan, det er. Ikke? Men sandheden er bare, at lige så snart vi søger lykke og meningsfuldhed uden for os selv, og lade det være op til nogle andre, så bliver vi hamrende ulykkelige, eller som minimum ret ustabile. Fordi det kommer jo an på, hvor den anden lige er. Ikke? Altså vi har ikke nogen styring på det. Nej, vi har ikke nogen styring på det, og vi bliver selvfølgelig også ekstremt udstillet for den andens luner, kan man sige. Ikke? Så det er i virkeligheden al den energi, som man i de her tilfælde kan komme til at donere ufrivilligt eller frivilligt til den anden. Al den her opmærksomhed, som man kaster i den andens retning. Mm. Altså nogle af de øvelser, man kan gøre, det handler jo egentlig om at hente den hjem. Ja. Og give den samme opmærksomhed til sig selv. Så der ikke er så meget, der ligesom fosser ud af statskassen, men faktisk man gøder det, man har. Ja. Så hvis man så møder en, at han så kommer til en person, som er rimelig fyldt op, og derfor ikke bliver, han bliver ikke skrevet op til at skulle udfylde en masse huller. Nej, præcis. Ja. Han bliver ikke passet ned i en forestilling, hvor vi omdanner ham op i hovedet til at passe ind i det. Mm-hmm. Lige præcis. I forhold til grænsesætning, så skriver du også i din bog det her med, at jamen, prøv at kigge på hans adfærd. Ja. Lever han op til det? Eller tager du dig selv i at gruble over det mindste tegn? Og hvad skal man sige, kigger du for meget på ordene, han siger? Ikke? Ja. Vil du fortælle lidt mere om det? Ja. Jamen, det er fordi, et af de sådan helt klassiske tegn ved at bygge lyserøde luftkasteller, det er, at man får sådan en form for virkelighedsforvrængning, hvor jeg ser kvinder tolke helt utrolig meget på det, der bliver sagt og gjort, og det er tolkning med et filter. Det vil sige, at man får det simpelthen til at passe med den virkelighed, man har brug for at kunne blive sin drøm. Ja. Så det vil sige, at man sorterer det fra, som taler imod, eller det, han gør, som man ikke bryder sig om, det minimerer man. Mm. Og det, som man rigtig godt kan bruge, og som lige matcher ved, hvad man ønsker sig, det kan man ligesom blæse op til, at det bliver noget, man kan tjekke ind på mange gange. Altså for eksempel, hvis han har givet det et særligt kompliment, eller en smuk gave, eller man har oplevet noget vidunderligt sammen, så kan man leve højt på det længe. Ja. Så kan det godt være, at han har sagt, du det, at han nedprioriterer en og ser sine venner mere, end han ser en. Men han har jo sagt, at man er det vigtigste i hans liv. Ja.
Altså, så det har han sagt. Så fokuserer vi på det, i stedet ja, for at overse alt adfærden. Det er jo ligesom så beviset, og måske har han da skrevet det på en sms, og så kan man ja. Tage frem og kigge på den rigtig mange gange, oh, når ja. Ting er svære, og varme sig ved det. Ja. Eller se på billeder fra dengang, en god aften man havde, hvor man var tæt. Og det er det her med at blive ved med at støtte sig til noget, der har været, i stedet for at egentlig at mærke på, okay, hvordan opfører han sig så? Han siger, at jeg er den vigtigste i verden, bakker han det op? Harmonerer det med prioriteterne? Harmonerer det med den mængde af samvær, vi har osv.? For hvis det ikke gør det, så kan du altså ikke bruge det til en fløjtende fis. Nej, det er det. Ja, desværre. Altså det er jo noget, man, kærlighed er noget, man lever kontinuerligt. Det er ikke bare tomme ord, som man ligesom kan få lov til at ride videre på. Så hvis han elsker dig, så er det noget, han gør. Præcis. Og det er også en af de ting, man kan øve sig selv i at tjekke ind med. Altså, hvor meget pynter egentlig på det, der foregår her nu? Det er jo ikke, fordi der skal være kæmpe intens kærlighed hver dag, men han skal simpelthen behandle dig ordentligt hver dag, og ville dig hver dag. Ja. Ja. Jeg prøver også på at opdrage i gåsøjne mine klienter, jeg har i forløb omkring psykisk vold, til at virkelig styrkes i viden om, at adfærd fra fortiden ja. Er den bedste prædiktor ja. Eller forudsiger ja. For adfærd i fremtiden. Ja. Og derfor er det den, vi skal kigge på. Fordi ja. Vi kan principielt sige hvad som helst. Vi kan også forestille ja. Os hvad som ja. Helst. Det er meget, meget nemt, og det er meget gratis. Mm. Og hvis vi så også viser tilgivelse og henter dem ind igen og giver dem alt det, de vil have, hvis bare de siger de rigtige ord, ja. Jamen, så laver vi på en måde også en form for hundetræning til ham her, der svigter ja. Os igen og igen. Ja. Fordi lige pludselig så erfarer de, at nå, jamen, det gør ikke så meget. Mm. Det er nemmere for tilgivelse, end at få lov, ikke? Så jeg kan ja. Sagtens være et røvhul. Mm. Hvis bare jeg siger de her helt rigtige ord på den der måde, ja. Så ved jeg, hun falder for den. Ja. Så man kan også omvendt komme til at bidrage til den dårlige adfærd ved at tage ordene for gode varer og ikke sætte grænser for adfærden. Ja, det kan man også, ja. Det er Så er der det her med, du sagde før, vi skal bygge os selv op igen. Og jeg tænker også, det handler om at lære sig selv at kende. Mm-hmm. Og både lære sin ufravillige krav at kende, altså det vi simpelthen, det er vigtigt for os i vores liv, at vores partner indeholder det her, og hvad der er uacceptabelt for os. Ja. Ja. Ja, altså det kan man sige, det er jo sådan en modvægt til at navigere efter det, jeg kalder en lyserød drøm, som ikke nødvendigvis er så realistisk. Altså det jeg råder folk til, det er at blive sådan meget klar over, på basis af hvad man har oplevet op til nu, hvad har livet egentlig lært mig om kærlighed? Mm. Og der vil være nogle plusoplevelser og nogle minusoplevelser. Man vil have oplevelser med noget, som man tænker, det har jeg ikke lyst til nogensinde at stille op til igen. Og det kan være, hvis man har været sammen med en, som har løjet for en, eller slået en, eller har haft et misbrug, eller som har haft andre ved siden af, man ikke har vidst noget om. Altså man simpelthen har haft nogle smertefulde oplevelser. Så man siger, for alt hvad jeg selv kan styre, så er det no-go for mig. Så er der nogle ting, man har lært igennem sit liv. Det kan både være i venskabsrelationer, men også i seksuelle og romantiske relationer, som virkelig er livgivende og styrkende for en. At man virkelig sætter pris på, at det er et ærligt menneske, eller et intelligent menneske, eller at man har humor til fælles, for eksempel. Så der råder folk på at se tilbage på, de relationer, man har haft, man har været meget investeret i, hvad man har lært. Så hvad man tager ved er godt, og hvad man tager med er no-go's. Så, fordi det på en måde er det jo de bedste indikatorer, vi har til, hvad egentlig den reelle opskrift, havde jeg sagt, på, hvem det er, du nu skal ud og møde, er. Og den skal være simpel. Det skal ikke være en lang to-do-liste, en lang checkliste. Men måske bare, at der er tre ting, som man tænker, altså den mand, jeg vil følge sit livet med, han kunne være for eksempel, han skal være ærlig, intelligent og humoristisk. Det kunne godt være tre. Det kunne også være helt andre ting. Så det vil så sige, at det øjeblik, at du møder en, eller nogen viser dig interesse, så er det faktisk baghovedet, at du har en tjekliste. Ja. Så hvis det er, at i stedet for bare at feede på interessen i sig selv. Der er verden fuld af mænd. Altså, så spørgsmålet er, altså, er det den, du sidder overfor, eller den, som nu lige kigger din vej, har han det, som du har besluttet, du ønsker dig, at du vil have? Så det øjeblik, at du griber ham i en løgn, så er han faktisk flunket. Ja.
Og man kan så sige, at det var sådan en hvid løg, at han får chancen en gang til, men allerede der, så har man forladt sit oprindelige, sin integritet. Altså, for det var det, man besluttede, ja, da man sad og var upåvirket af den andens energi, hvad man gerne vil have. Så det her med at finde ud af, altså, hvad er egentlig kompromisfri zone for mig? Ja. Og i det øjeblik, at man mærker, at det harmonerer ikke det her, så skal man gå, for ellers så forlader man sig selv. Ja, der hører jeg faktisk også, at du tager ansvaret tilbage til dig selv. Ja, det gør jeg, fordi, og jeg holder mig selv højt, ikke? Ja. Ja. At hvis du har en bevidsthed om, at jeg har det her princip, ja, og du ser, at han dumper prøven, ja, hvis vi skal kalde det det, og du alligevel fortsætter, så ved du godt, at du har svigtet dig selv. Så er du også ansvarlig for netop at være uautentisk eller skade dit eget selvværd. Ja, det kan man sige. Altså, og nogle gange så skal vi jo have den samme læring mange gange, desværre, ikke før at femøren ligesom falder. Men det er også noget, hvis man laver en journal, at man faktisk kan holde sig selv fast på at skrive det ned. Ja. Og hvis man har en god veninde, som er en den bedste, at dele med hende og sige, okay, det her, det var så, det er altså den sidste, hvad ved jeg, hasryger, jeg nogensinde skal være sammen med, eller den sidste ekskriminelle, eller hvad man nu har haft ørerne i maskinen med. Mm. Så man har nogen, der prikker ind på skulderen og siger, ja, han er da en flot fyr, men du har godt set, du ved godt, han har jo joints i skuffen. Husk nu vores aftale. Ja, fordi det er en aftale, man laver med sig selv, med bestyrkning i sin veninde, eller sin terapeut, eller sin dagbog. Ja. Det er meget nemmere at svigte sig selv, end det er at svigte andre, ikke? Jo, det er det. Ligesom hvis du skal ned i motionscentret. Ja. Du kommer meget nemmere afsted, hvis der står en og venter ved indgangen. Ja, præcis. Mm. Så hvis det er, at man sidder overfor en, og man tænker, åh, hvor ville jeg ønske, at det var os to, der skulle følges. Så kan man sige, så er det også nemmere at tage bestik af, om han i hvert fald i første omgang matcher de der kriterier, man har sat sig. Og alt muligt andet sikkert også, altså, fordi alle vil jo have både gode og stærke sider og lidt svære sider, hvor man måske ikke er drømprinsen. Men hvis man så kan sige, men i hvert fald de der tre ting på plads, så er der faktisk basis for at undersøge det fra et sted, hvor man i hvert fald ved, at der er et fundament for, at det her kunne gå hen og blive godt. Ja. Ja. Og der er min pointe så, at husk nu at sætte pris på det, han gør. Ja. Adfærden. Ja. Og slå ned på det, han ikke gør, som du måske ønsker, eller opdager, du ønsker, eller har sagt, at du ønsker. Ikke? Tur at være sårbar i det. Ja, bestemt. Fordi hans reaktion på, når vi begynder at være lidt til besvær, i gode øjne, jeg synes jo bare, det er at være ærlig, er også en god nok indikator for, om han har din ryg. Om han har din ryg, og om han er parat til at se indad. Ja, præcis. Så hvis du fortæller dig, at det var sårende, at du, hvad ved jeg, det var sårende at høre, hvordan han talte til sin mor, eller sin hund, eller, så skulle der jo gerne komme selvreflektion ud af det. Yes. Så det vil sige, at hvis der kommer selvreflektion ud af det, så kommer der også en forandring ud af det, og så har vi en adfærdsændring. Mm. Så det er noget, vi kan bruge til noget. Ikke bare, at det kan jeg godt se, og så gør han det igen. Mm. Mm. Ja, det ser jo også som et rødt flag, når vi snakker psykisk vold, ikke? Hvis han decideret altid begynder at komme med lange bortforklaringer for hans adfærd, så er det et tegn på, at han ikke tager ansvar. Eller hvis han begynder at blive meget ophidset og vred, bare fordi du giver ham feedback på noget, så er det også et tegn på, at han er overfølsom over for kritik, og så er der slet ikke nogen mulighed. Nej, det er svært. Ja. Eller fornægtelse. Ja. Men det er jo bare sådan et godt almenmenneskeligt tegn på, at have nogle parforholdskompetencer, som vi alle sammen skal have lært os. Mm-hmm. At det her med, at vi kan mærke ind af, genkende følelser, udtrykke følelser og tage imod feedback. Mm-hmm. Men det er der nogle mennesker, der ikke er. Ja. Så det må man godt være lidt kritisk for. Jeg tænker også, det er på din no-go-liste, ikke? At jeg vil ikke have en person, eller jeg kan ikke leve med, hvis personen for eksempel ikke tager ansvar for sin egen dårlige adfærd, eller hvis personen er afhængig af has, som du også siger. Ikke? Ja. Jo, altså det kan man jo, altså det synes jeg, man bør have, kan man sige, en nedre barre, fordi hvis man ikke har det, så kan man nemt gøre den gestus, der du taler om, med, at man tager krummerne, at alt er bedre end ingenting. Mm. At holde sig selv højere end det, det højner altså også kvaliteten af den kontakt, du kan få. Ja, for søren. Fordi, altså, som jeg siger, verden er jo fuld af mennesker. Ja. Og din energi og din opmærksomhed og dine gode følelser kan sive ud i alle retninger, uden du får noget tilbage. Mm. Så jeg synes jo, at vi er her for at elske hinanden. Mm. Jeg synes bare, det er noget, man godt må indstille sit kikkertsigte til, så man sender sin
energi og kærlighed lige derhen, hvor den kan vokse og komme tilbage til hende. Ja. Ja, og det ser jeg ofte som et problem, at hvis man har sin fortid, og man har en grundlæggende fornemmelse af, at jamen på en skala fra 1 til 10, så fortjener jeg kun 7 kærlighed, eller 5 kærlighed, ikke? Og så møder du en person, lad os sige 5, og så møder du en person, der giver 7, ikke? Så kan det opleves som meget mere, end du selv fortjener. Ja. Men i virkeligheden er det langt under, hvad standarden bør være, ikke? Jo, for svaret er altid 10. Ja, præcis. Svaret skal altid være 10. Vi har alle sammen krav, eller fortjener alle sammen den samme kærlighed. Ja. Vi forsøger alle sammen at gøre vores bedste med de kompetencer og forudsætninger, vi nu har. Ja. Men det er ikke alle, der har de samme gode kompetencer og den samme selvindsigt, det samme program. Nej, det er så det vi må godt være kristne. Det synes jeg, der er et fordel. Ja, altså. Og hvis man lytter til den her podcast og interesserer for de her emner, så er man jo i gang med at gøre sit eget arbejde. Yes. Så derfor er det også en vis interesse at få en, som er på den samme bevægelse, kan man sige, ikke? Så man kan blive gode sammen. Ja, har den samme bevidsthed og mulighed for at tale om det i virkeligheden handler om de sårbarheder, der ligger bag mønstrene, og ikke hoppe på alle mulige kroge og konflikter og sidde fast i drømmen. Vi skal så småt til at runde af, hvis du er klar. Det er jeg. Jeg plejer altid at spørge mine gæster, når de kommer på besøg, hvad de gør for sig selv, når de har en dårlig dag. Ja. Hvor man måske bare har haft en tristhed på nakken hele dagen, og man bliver lidt selvkritisk eller ensom, og det hele er bare lidt tungt. Ja. Hvad gør du for dig selv af nærende ting, aktiviteter, når du har en dårlig dag, og du har brug for lidt selvomsorg? Hvis jeg har overskud til det, og det har nogle gange, altså hvis der er lidt på kistebunden, selvom jeg har en dårlig dag, så går jeg udenfor. Fordi det er nemmere for mig at have det svært udenfor end indenfor. Mm. Simpelthen fordi, at hvis jeg sidder i min egen stue, så har jeg en tendens til ligesom at blive med mine bekymringer. Ja. Og hvis jeg går ud, kan jeg ligesom sive lidt op mod himlen, og der er også altid nogle andre mennesker derude, så jeg ligesom bliver en del af noget større. Så simpelthen bare gå en lille tur, jeg har aldrig fortrudt, jeg har gået en lille tur. Og hvis jeg har haft en rigtig svær dag, så vil jeg som regel rigtig gerne holde sammen. Så jeg har store børn og en mand derhjemme, så der søger jeg som regel fysisk kontakt, og derpå at være alene, faktisk. Fordi at som regel har jeg brug for at hvile mig, så jeg tager en lur. Det er simpelthen det, jeg gør. Ja. Og så ser ting nogle gange lidt anderledes ud, når jeg lige har hvile mig. Og det er jo ofte det, vi glemmer, når vi netop er alene med vores tanker, og de tager os. Ja. Det er det her med at træde skridt tilbage og kigge på konteksten og sige, hey, jeg er egentlig træt, jeg er egentlig sulten. Ja. Er der noget, der skal fyldes op? Og det giver jo ganske god mening med at gå en tur, ikke? Ja. Fordi der er vi netop fanget med vores tanker, sidder fast i den samme situation. Og det er ret, når kroppen bevæger sig, hvis sindet sidder fast, synes jeg, det hjælper lidt. Ja, vi tvinger os til at være nærværende i stedet for. Ja. Så plejer jeg også at spørge, hvad dagens anbefaling er. Men det giver jo sig selv i dag. Jeg har læst din bog, Sara. Og du hedder Sara Skorup, til dem, der ikke har opdaget det endnu, og gerne vil søge bogen frem. Bogen, vi har talt rundt om, den hedder Lyserøde Luftkasteller, og den har du bygget på både dine personlige erfaringer, på hvad veninder har sagt, og på en masse forskning. Mm-hmm. Og jeg synes, den er meget, meget, meget forståelig, den er let læselig, hvilket er super godt, fordi du rammer bredt. Mm-hmm. Det er en kompliment. Tak. Fordi at de klienter, jeg arbejder med, når det gælder psykisk vold, de er ofte så belastet og stresset, at en bog virker fuldstændig uoverskuelig. Mm-hmm. Især hvis den ikke er praksisnær, hvis den ikke har nogle konkrete øvelser, de kan tage med og øve sig på. Og det har den her faktisk. Så det er ikke en bog, der sidder fast og har travlt med at tegne et billede af krænkeren eller narcissisten eller alt det uden for en selv, som man ikke har ejerskab over. Men det er faktisk en, som henter selvværdet og ejerskabet og ansvaret tilbage til en selv, så man rent faktisk kan bruge det til noget. Så den kan varmt anbefales. Så
Hvis man vil finde ud af, hvor man kan købe den, så har jeg som en service lagt det direkte link ind i show notes, så du ikke behøver at google. Men igen, den hedder simpelthen Lyserøde Luftkasteller. Undgå at fare vild i kærligheden som undertitel, og skrevet af dig, Sara. Ja, mm. Det er den. Og tusind tak. Hvordan var det at skrive den her bog? Det har været en lang proces. Ja, det har været lidt interessant. Jeg har faktisk været, det er 8 år siden, jeg skrev de første noter, og det er uforholdsmæssigt lang tid. Yeah. Altså nu sidder jeg også og skriver andre ting og terapeut, men jeg har simpelthen måttet tage tilløb til det flere gange, men jeg tror, at jeg den ikke kunne blive færdig før nu, fordi at jeg simpelthen ikke selv havde helt bevidstheden på plads. Ja. Yeah. Så jeg blev nødt til at egentlig have sorteret min egen dynamik, yeah, min egen drømmedynamik, rimelig meget ud, før at jeg kunne få ord på, hvad der er sket på en klar måde. Og det er jo egentlig den samme proces, jeg prøver at hjælpe læseren med at komme igennem. Altså, hvad er mig? Hvad er dig? Hvad er ægte? Hvad forestiller jeg mig? Og det har været vildt spændende, fordi jeg synes, jeg sidder med... egentlig det er jo en teori, eller kan man sige en form for en dynamik, som jeg beskriver, som jeg synes, vi har brug for at kende til, for egentlig kunne at tage styring på vores eget følelsesliv. Så det er jeg rigtig glad for, at jeg er kommet igennem med. Ja, men det er mega sejt, fordi det, du skriver om, handler netop om at være fanget af sine forestillinger. Ja. Så hvis du som forfatter sidder med nogle lyserøde luftkasteller, ja, hvis du sidder midt i orkanens øje, ikke, jamen, så er mønstret jo også, at vi kan have tendens til at forsvare det lidt for os selv, eller legalisere det. Og så bliver det jo ekstremt svært også at skrive om. Ja, så på et eller andet niveau, så tog det simpelthen bare så lang tid at få sådan en relativ klarsyn, ikke? Ja. Og egentlig også, jeg har haft den her robusthed til at faktisk få koblet videnskaben på det, som jo faktisk er så uhåndgribeligt, fordi det foregår inde i psyken. Ja. Så derfor har det taget mig noget tid og hjælp fra... mange sådan lidt mere videnskabeligt indstillede mennesker, egentlig at få den forankret i det, vi kan kalde fakta, at det er, hvad det er, der sker. Så det har været en god proces for mig, og jeg glæder mig over, at det ser ud som om, at der er nogen, der kan bruge den. Ja, for søren. Det er mega sejt. Og hold kæft, det er modigt at hælde en spalt koldt vand eller forskning ned over hovedet på sig selv og sin egen udvikling, ikke? Yeah. Når man sidder og læser om neuropsykologi og oxytocin og... Ja. Det hele bliver lidt firkantet. Det føles lidt koldt, ikke? Ja. I forhold til den dejlige, varme drømmeverden. Ja, præcis. Men på den anden side, så er det her ude, det er jo ikke det. Ja. Ja. Og så plejer jeg også at spørge ind til dagens øvelse. Ja. Og der var det, vi før talte om det her med at føre dagbog med sig selv. Ja. Har du en anden øvelse, som du vil have med her på falderæbet? Ja, altså det kunne være, det er i virkeligheden et refleksionsspørgsmål. Mm. Som er ofte brugt, men som også er meget relevant her, som handler om, hvis man synes, man er et lidt kaotisk sted, og ikke helt kan finde op og ned i, om relationen er god for en, eller om den ikke er, eller hvad der egentlig foregår, så er det her med at prøve at sætte sin bedste veninde, eller sin søster, eller hvis man har det, sin datter, ind i stedet for en selv. Så spørgsmålet er, hvis det ikke var mig, men min datter, eller min veninde, der sad og var så optaget af det her menneske, ville det så være en god idé. Mm. Fordi det også giver den distance, vi har talt om før, til egentlig at se sig selv en lille smule mere udefra. Fordi typisk så ved vi udmærket godt, hvad vi ønsker for folk, vi elsker. Ja. Men ikke altid helt så klart, hvad vi byder os selv. Ja, det er nemmere at have empati med andre end os selv. Det er der mange, der oplever, ja. Mm. Så spørgsmålet er, hvis... Det her var en situation, min datter sad i, og hun var meget optaget af den relation, som hun har noget kørende med på samme måde, som jeg har. Hvis jeg kunne se hende udefra sidde i saksen, ville det, jeg så synes, at det var en god situation? Ja. Eller? Ja, er det her så en behandling, jeg synes, at hun skulle stille op til, for eksempel? Ja. Vil jeg råde hende til at blive i det? Give hende en chance? Eller vil jeg sige til hende, du er bedre værd, min skat? Ja. Så hvis svaret er, du er bedre værd, min skat, så er det dig, der er det. Ja, når jeg ser det selv udefra, ser det så sundt ud. Ja. Mm. Det synes jeg er en super, super god og vigtig pointe. Og så vil jeg bare sige tak, fordi du kom. Tak. Jeg håber, at du som lytter kan bruge nogle af de her ting derude.
og at vi alle sammen i fællesskab kan få kalibreret os selv. Ha' det rigtig godt.